Godt. Det var lige en hel del omkring det her med varmeudvikling i de her urbaniserede områder. Nu skal vi lige kigge på de sidste par slides her, hvor vi skal tale lidt om nogle følgevirkninger af den her varmeudvikling. Det vi ser på det her slide, det er et urbaniseret område, og så har vi et omkringliggende område herude. Den varmeudvikling, den temperaturforskel, der så er mellem det urbaniserede område og byområdet, det gør, at der sker sådan en recirkulation af den her luftmasse, der er her. Fordi at der netop er varmere herinde, så vil luftmassen begynde at stige opad. Varm luft er nemlig lettere end kold luft, og det er jo det, I ved fra en varmluftballon. Det har vi snakket om før. Det betyder også, at når den varme luft den stiger opad, så alt den fordampning, der nu engang måtte være herinde, altså den luftfugtighed, der er, følger med den varme luft op. Når den varme luft den kommer op til undersiden af skydækket her, så afbøjes den ud til siderne, og så afkøles den, og så bliver den tungere igen, fordi kold luft er tungere end varm luft. Og den nedbør, der så bliver dannet herude, jamen den kommer jo fra det luftfugtighed, der er fordampet herinde. Og det vil sige, at man har altså en transport af vanddamp inden for byen, der så bliver aflejret herude som nedbør. Når luften den så skal flytte sig herude, jamen så suges den så ind mod byen igen, netop fordi at der er jo opstået et lavere lufttryk her, fordi at luften har bevæget sig opad og herud. Den betydning det altså har, det er at man får en utrolig lav luftfugtighed inde i byen her. Og det er ret uheldigt, også fordi man især har en del forurening herinde. Og forurening, den trives altså bedre og føles mindre behagelig i områder med en lav luftfugtighed. I perioder, hvor man ikke har en større vind, der kan flytte og udskifte luften her i byen, der vil det altså være den her recirkulation af luft, der vil være dominerende. Så i perioder, hvor det ikke blæser ret meget i de her storbysområder, jamen der vil luftfugtigheden blive meget lav, og man vil recirkulere luften. Det har en anden uheldig konsekvens. Hvis vi kigger på det næste slide herovre, så kan vi se, at den luftforurening, der så opstår i byen, jamen den bliver ligesom recirkuleret med det her luft. Og det vil sige, at den bliver aldrig sådan rigtig renset i de perioder, hvor det ikke blæser meget. Så al den forurening, der kommer fra biler eller kulkraftværker eller anden tung industri, der bliver akkumuleret herinde i midten af byen, jamen den stiger altså med den varme luft opad, afbøjes ud til siderne, og så suges den ind igen af det lavtryk, der så dannes herinde. Det ses særligt i urbaniserede områder, som ikke er vestlige, det vil altså sige, hvor man endnu ikke har flyttet den tunge industri ud af byen. Og i mange af de kinesiske storbyer, der har man altså stadigvæk tung industri. Man har energiproduktion ved hjælp af kulkraft inde i byerne. Og man har en meget høj koncentration af bilos, blandt andet fordi at deres biler de forurener ret meget, og der er rigtig mange af dem. På det sidste slide her ser vi et billede fra en altan i Beijing. Det er to forskellige billeder, der er sat sammen. Det ene halvdel herover, der ser vi udsigten fra den her altan i en periode, hvor enten nedbør har fjernet en stor del af forureningen, eller kraftig vind har fjernet en stor del af luftforureningen. Og i den anden side af billedet her, der ser vi altså udsigten, hvor det ikke har blæst i noget tid, og hvor det ikke har regnet i noget tid. Så ophobes altså den her luftforurening, og det bliver decideret usundt at bevæge sig uden for sin lejlighed i de her perioder. Det er også derfor, man tidligere har set rigtig mange kinesere gå rundt med de her mundbind, som vi nu kender i dag, for at forhindre den her luftforurening. Hvor effektivt de så har været på luftforurening, det ved jeg ikke lige. Men det er altså et ret stort problem. Så der findes to ting, der kan fjerne den her luftforurening. Det ene det er nedbør, og den anden det er vind, der ligesom kan flytte det et andet sted hen. Og så bliver det selvfølgelig bare nogle andres problem. Men sådan er det. Yes. Så det vi ligesom har været igennem i det her forløb, det er noget omkring varmeøer, albedo, absorption, refleksion, luftforurening, og så lidt omkring det her recirkulation her. Højtryk og lavtryk, det skal vi nok komme ind på i det næste forløb, så det behøver jeg ikke bekymre jer så meget om. Godt.
det var alt for nu. Tak fordi I lyttede med.